Dermoxy oxygenterapi, en del af fremtidens hudpleje, baseret på produkter til huden og til hårbunden, sammensat af naturlige ingredienser, tilsat rigtig mange vitaminer og antioxidanter, der styrker og aktiverer din hud og hårbund. Vores idé er at skabe og udvikle produkter, der har en dokumenteret effekt, et synligt resultat, et resultat, der kan ses ganske kort tid efter. Vores behandlingsprogram er sammensat af oxygenterapi, LED-lysterapi, vi har udviklet serum, cremer og renseprodukter, alle baseret på en naturlig påvirkning af huden. I dag eksporterer vi til mere end 20 lande. Vi udviklede Dermoxy her i Danmark, vi tester det her i Danmark, og vi producerer det også her i Danmark. Det er rigtig mange års udvikling og erfaring, der gør, at vi kan dokumentere effekten. Vi kan give dig et synligt resultat på meget kort tid. Vi bruger ikke kirurgi. Der er heller ikke nogen form for injeksering. Det her det er en naturlig pleje af huden. En pleje med ingredienser, der er sammensat af råvarer leveret fra førende producenter worldwide. Råvarer og ingredienser, der forstærker hudens egen produktion, udskyder ældningsprocessen og bliver optimeret af den oxygen, vi tilfører. Med Dermoxy kan vi give dig en tryghed for et resultat. Et resultat, vi ved, at du bliver glad for. Dermoxy er derfor en del af den fremtidige hudpleje.